pistol. Er en slæderejse i zigzag kurs på vej fra pol til pol. Mia Lyne, god aften og velkommen. Det var noget af en start. Hvorfor er det tavle, der tager det klip? Skal vi gå videre til næste? Ja, det kan vi faktisk godt, men vi bliver nødt til at dvæle ved det her klip, før vi taler om det andet. Mia, velkommen til Nærhul. Tak. Og hvor er det dejligt, du er her. Ja. Hvorfor er det her pinlige klip? Jamen, det var bare fordi, jeg troede, at jeg var sådan lidt blevet briefet lidt, men det var jeg så ikke. Mia, du er lige blevet færdig med et stykke på Bent Sørensen-teateret. Og lige nu, så går du lidt i arbejdsmæssigt limbo, eller hvor man siger, nu trækker jeg stikket, slapper en lille smule af. Jeg skulle bare lige trække vejret efter Don Quixote der. Ja, men det er da kun rart. Ja, det er det. Og vi har faktisk en lille idé, hvis du kunne tænke dig, altså hvis du ikke rigtig ved, hvilken retning du skal tage, så vil jeg blive ved med inden for musik. Fordi det, at vi netop så nu med en rygende pistol med dine gamle venner fra Vesterbro Ungdomsgård, der har de valgt at sige, at hvis du skulle tage musikken til et nyt sted, ikke, så er det, at vi giver vores grafikere i det grafiske departement, Nicky primært, et klip, og så kommer han med en god idé. Og det kunne måske være en vej, du har lyst til at gå mere. Det kunne lyde sådan her. Må jeg se. De ser af vores kærlighed, af rygende pistol. En slæderejse i zigzagkurs på vej fra pol til pol. Hvem er jeg, der siger nej, når kærlighed kommer min vej?